Ja, tak. Og inden I stopper, og vi skal også lige vise, at der er 2,13 meter. Vise tiden. Og målretter. Og så kan vi lige vise den der. Sådan Og der. målretter, ikke stop tiden. Kan man se tiden? Ned, længere ned. Sådan der. Vi skal ikke stoppe, fordi vi skal lige vise, at der er 2,13 meter. Hvor er målretterne? Målrettet. Jeg synes, det er målretterne. Vi skal vise, at der er 2,13 meter. Det var en god video. Den er på 7 eller... Det kan godt være, at de tror på det. 17,1, det er da meget. Skal vi slå det også, Anders? Ja. Okay. Nej, det skal ikke slå det. Okay. Så det der, det kan du se, kan du tage videoen? Tag den lidt op. Vi måler bare. Så her har vi 1 centimeter hertil. Og så hen til linjen. Der er mere. Der er faktisk 2,15 meter. Okay.